jeg taget et smut i åen, og der er så høj vandstand, og vandet er en smule grumset og sådan nogle ting der, så det ikke kunne lade sig gøre at fiske med skumbil. Men heldigvis havde jeg en spindstang med, og så jeg tænkte mig i dag at fiske lidt med spind og snakke en lille smule om, hvordan og hvorledes man gør det. Det er vigtigt i første omgang, når man skal fiske til fiskeri, at man gør sig nogle tanker omkring sit valg af agn og sådan nogle ting. Og vægten på spinderen skal selvfølgelig passe til størrelsen på vandløbet og sådan nogle ting. Som udgangspunkt, så er MEPS 4 i kår noget af det bedste, der findes i verden. Men er der smule mere vand, sådan som det er i dag, så har jeg faktisk valgt at sætte en kondomspinder på i dag i 15 gram. Når man fisker med de her kondomspinder og MEPS og sådan nogle ting, så er noget af det, som er rigtig, rigtig vigtigt, det er, at jeg er ikke tilfreds med de kroge, som sidder på i forvejen. Så inden man går i gang med at fiske, så tager jeg lige en tang, klip krogen af, og så køb nogle ordentlige underkroge, fordi underkrogene, de fungerer fandme, og så kører bussen sgu. Så i dag skal vi fiske opstrøms havørred på spind. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Så håber jeg, at det her det bliver spændende og interessant, og at jeg måske får noget held med det. Nu må vi se. Så nu skal vi i hvert fald op af og give den gas. Den jeg lige mistede her også, der var fandme stor, altså der var sådan virkelig langt mellem ruskene, du ved, sådan fra side til side der, ikke? Ja, så har jeg en! Ej, den er ikke så stor. Ej! Hva? Mit, det er smart wool, så det bliver ved med at være varm, give varme. Så, der er den der. Åh, den er fin. Det er så en, du skulle have haft en blank handfisk på 50. Ned med nogle, det er godt nok nogle eventyrligt flotte fisk også. Når man går her og kaster, så er det vigtigt, som I kan se, så er der rigtig, rigtig mange. Når man går her og kaster, så er det vigtigt, at man så vidt det er muligt afsøger åen sådan rimelig grundigt. Også inde ved egen kant og ude i midten og sådan nogle ting. Og lave kasten lidt forskelligt, mens man går op. Og måske lige give den tid til at synke en lille smule spinderen, inden man begynder at tage den hjem. Det er bedre at fange grød en gang imellem. Fange siv og sådan nogle ting en gang imellem, end aldrig at gøre, fordi fisken står på bunden, og det er altså der, man skal ned og hente den. Så det er utrolig vigtigt, at man ikke bare sådan hovedkulst kaster sin spinner ud i det blå, og så bare begynder enten at tonse den hjem for at undgå grøde, eller ikke en gang imellem lige lade den synke lidt. Lige lade den synke lidt, sådan så den fisker optimalt, og så hele tiden være opmærksom på, at bladet snurrer rundt. Og den hastighed, man trækker sin spinner ind, men den varierer selvfølgelig. Det skal passe til strømmen og lige præcis det sted, man er sådan nogle ting. Så det skal køre sådan, så den kører rundt, så man er sikker på, at spinderbladet kører rundt. Og så den kører hurtigere end strømmen, sådan så at spinderen arbejder rigtigt, men samtidig arbejder dybt. I kan se, hvordan opledes den går her, håber jeg. Så spinderbladet kører rundt, men at spinderen samtidig stadig fisker. Og fisker relativt dybt. Fordi sådan en dag som i dag, hvor vandet er så grumset, så dur det simpelthen ikke, at den bare sådan skøjter afsted hen over overfladen. Det fanger man ingen fisk. Og så får fisket relativt grundigt af, og så... Så en dag som i dag skal man lige holde øje med, at man ikke lige skvatter i et eller andet sted og ikke kommer op igen. Som I kan se her, så laver jeg ret mange sådan trykbølger ud over. Så det er også vigtigt i dag at så finde noget vand, som måske ikke lige har været nogen andre over. Sådan nogle ting. Så stille og roligt fisk ned over her, så op over her. Så ser man kan få... Være så heldig at få en havørred til at tage. Man behøver ikke være bange for at lave lange kast, det er rigtig, rigtig fint. For jo længere man kaster, jo længere væk er man fra en selv, og jo større sandsynlighed er der for at ramme fisk, der ikke er blevet... Man ikke kan få skræmt. Samtidig så er det vigtigt at bevæge sig en del ved åen her. Så noget som den her er jo ikke så stor, så den har man fisket relativt hurtigt af. Altså simpelthen få nogle mil i støvlerne og få fisket noget vand og komme afsted over stepperne. Det er recepten, der dur sådan en dag som i dag. Den ser god ud, gør den ikke det? Den ser stærk ud i hvert fald.
Den går tungt og dybt. Ja, og den er stærk, den der, Peter. Du er nødt til at sørge for, at den kan få noget line. Ja. Arh, så meget, så stor, meget stor den heller ikke. Nej, den er ikke ret stor, den er bare gerne slås. Ja. Ja, den er også den er lige. Kom nu. Ja, lige hvor den skulle være også. Det var simpelthen fantastisk, det her. Jeg tror også, den er rimelig god. Ja. Men det var fedt, fordi det her det er virkelig svært sådan et sted at kaste, ikke? For jeg har måske 75 cm mellem to træer. Og der skal bare stå en fisk, ikke? Og det gjorde der så også. Det var fedt. Og hvis jeg træder 30 cm længere ud, så kan jeg drikke. Og stå op. Fin fisk. Ja tak, så er det der. Det er en god fisk. Jakob! Jeg har en træsser! Men jeg tror, jeg sætter den ud igen! Ej, hvor du er? Det ved jeg sgu ikke helt. Ej, jeg tager den med hjem! Så i forhold til standpladser og sådan nogle ting, så tit til nogle strækninger, hvor træer rager ud over. Ligesom heroppe er rigtig, rigtig fint. Men også steder, hvor der sådan er, hvad skal man sige, sådan nærmest en mur af siv over på modsatte side, er super, super godt. Og så alle steder, hvor der er noget, der hænger ud over, sådan så havlen, de kan stå i skjul indeni, det er fantastiske pladser. Altså nu er der så meget vand i dag, så de kan stå stort set over det hele. Men på lavere vandstand, der er det vigtigt at fiske til de der helt oplagte pladser. De vil rigtig, rigtig gerne have tag over hovedet, de her havørreder. Og kan de få det, så er det helt klart noget af det, de foretrækker allermest. Tag overhovedet til, de kan sådan skjule sig. Det er konge. Og så er vejret selvfølgelig, spiller det selvfølgelig også ind. Altså, sådan nogle drivende skyer, som i dag er udmærket til det her opstrømsspind, men altså, jo dårligere vejr, jo bedre i princippet. Og så er stille og roligt. Lad den synke. Vær sikker på, at den drejer rundt bladet, og så fisk der, hvor det ser godt ud. Fisk det hele. Få den så tæt på modsat kant og sådan nogle ting, og så lige lad den synke. Det er gode tips. Og så som sagt, fisk selvfølgelig gør dem. Der er dybt der. Er du oppe igen? Okay, skal du have en hånd? Jeg tror, det er fordi, der er en bro herovre. Der er en bro her. Nå, skal du ind et eller andet sted og tømme? Nej. Tømme sækken, tømme ryggen.
Hvad skete der der, Peter? Der var en bro. Bare ikke der, hvor jeg trådte. Jo, det er. Oj, ja. Og den er god. Den er rigtig, rigtig god, Peter, faktisk. Prøv at se der. Det er altså en stor fisk, det her. Ja, det tror jeg. Okay, så er den tændt. Øj, det er en stor fisk. Det var lige den, jeg kom for. Lige se. Ja, det er en 70, Peter. Ja. Den er tæt på. Den er større end den anden. Det tror jeg sgu, den er. Den er større end den anden. Den er større end den anden, Peter. Den er ikke kroget så godt. Ja, det vil jeg gerne. Ja, det kan jeg. Den er blank også. Det er en god madfisk, det her. Vil du selv? Ja, du må sgu gerne, Peter. Men tag den fra halen af, så. Ja, du får selv lov til at stikke den ned. Sådan her. Ja! Ja, tak, mand! Jeg kan se her, så er den her på skydehuller af den her spinner. Det er simpelthen fordi den virker. Sådan nogle havøjetænder på sådan nogle opgangsfisk kan godt være sådan rimelig grove og sådan nogle ting. Så de kan simpelthen sagtens lave huller i hvad skal man sige, i en spinnavn. I det her gummiskørt. Det er sådan en flying condom her. Det vil være afslutning på en temmelig insane dag. Vi har fisket en hel masse, og det her opstrømsspind, det har virkelig, virkelig været fint. Indtil videre er stillingen 6-7 til mig. Peter har fanget 6 flotte fisk, og jeg har fanget 7 fine fisk. Men vi har en 3-4 timer fisk i nu. Jeg er bare ved at løbe tør for batteri. På toppen har vi fået en lige omkring 60, og så har jeg fået en rigtig flot fisk på 71. Så det her opstrømsspind, det skal man sgu ikke undervurdere. Det virker. Vil du have svinget? Jeg gider ikke. Nej, jeg gider ikke. Det er derfor jeg spørger Peter. For ellers så går jeg bare herover, jeg er nemlig nemt. Jeg er sat mig godt også træt i benerne efterhånden. Hold kæft mand, der er langt hjemme.